Traf. Trøf. Ja, så er klokken blevet mange, og det betyder, at vi skal have trafikradio, som vi sender dels her fra Jørgens autoværksted i Ubehag, dels fra indkørslen udenfor, hvor vi har placeret Jørgen i en campingvogn. Jørgen, er du med os derude? Jørgen? Nej, jeg tror ikke, vi har fået helt forbindelse ud til Jørgen i campingvognen nu, men så kan jeg fortælle, at vi som sædvanligt har masser af spørgsmål fra lytterne, som vores panel sidder klar til at besvare det her inden fra Venstre Forsikringsjørgen, Jørgen Betjent for politiet og Jørgen Høgh for Falk. Og Erik, hedder du også Jørgen? Vi har åbenbart heller ikke fået forbindelse hjem til studiet nu, men så kan jeg sige, at vi har masser af musik med i programmet her. Vi har nemlig ude i kulissen stående ingen ringer end Svend Dellepude. Og ham vender vi tilbage til om et øjeblik. Nu håber jeg, at vi efterhånden har fået forbindelse ud til Jørgen i campingvognen. Jørgen, er du der, Jørgen? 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 Hallo? Jørgen? Hallo? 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 Satan. Jørgen? Hallo? Ja, vi beder lytterne undskylde, der er åbenbart stadig lidt tekniske vanskeligheder med at få forbindelse ud til Jørgen i campingvognen. Jeg prøver at kalde på ham. Hallo? Jørgen! Hallo? Hallo? Jeg kan ikke forstå det, hvor længe jeg kan så underligt ud. For kraftens tid. Jeg er bange for, at Jørgen... Hallo? Hallo? Jørgen? Ja? Er vi igennem nu? Sekund. Jørgen? Hallo? Ja? Ja, hallo? Er forbindelsen der nu? Det ved jeg ikke, Jørgen. Jeg kan ikke høre dig. Hallo? Er det dig, Jørgen? Hallo? Jørgen, er det dig? Vi er midt i trafikradio, og vi skulle have forbindelse ud til Jørgen i campingvognen nu. Nu får jeg at vide i min hørechokoladebolle, at Jørgen skulle være med os derude, Jørgen. Er det rigtigt, Jørgen? Ja. Hallo? Er vi igennem nu? Jørgen, jeg ved ikke, om du er igennem. Jo, jeg hører dig fint. Jamen, jeg kan overhovedet ikke høre dig. Det vigtigste er jo også, at du kommer igennem til lytterne. Hallo? Så uanset om du er igennem med dig, så fortæl bare, hvad det er, du har på hjertet. Prøv nu. Hvad har vi med i programmet? Hvad er der sket? Ja, der er sket det først og fremmest, at vi er en anelse forvirret herude, fordi det lykkedes. Det er vi altså ærligt talt også herinde. Ja. Vi prøver jo at sende en udsendelse herfra, hvor vi skal gøre lytterne opmærksomme på, hvad der sker i trafikken. Ja, og nu kan jeg kort redegøre for, hvad der er sket herude. Det lykkedes faktisk nogle bøller her fra Rødovre at tippe vores campingvogn om på siden. Og det afstedkom jo en hel del utjek i elektronikken herude, og nu er vi kommet på højkant og har fået det hele placeret nogenlunde, hvor det hører til, og så er vi glade for, at det er tørvejr herude. Så så regner det ikke så længe, kan man ligesom sige, og herude skal vi først kigge lidt nærmere på, hvordan man selv skifter pæren ud i baglygten på en scooter. Jørgen, nu får jeg at vide, at du er kommet igennem. Det var godt. Og herude skal vi først kigge lidt nærmere på, hvordan man selv skifter pæren ud i baglygten på en scooter. Sagde du ikke også det lige før? Så får vi... Hallo? Jeg tror, den er røget igen. Det er pisse lort, mand. Den er god nok, Jørgen. Ja, og som Jørgen var inde på, så skal vi altså først se lidt på, hvordan man skifter pærerne ud i baglygten på en scooter.
Har I andet på programmet, Jørgen? Hallo? Jeg tror, den sad. Hallo, er det bedre her? Ja, fint, Jørgen. Hvad har I mere på programmet? Ja, først skal vi kigge lidt nærmere på, hvordan man selv skifter baglygten ud i pæren på en scooter. Og så får vi besøg fra Finland, nærmere bestemt af Timo Jeskelainen. Han er formand for det, der hedder Yväskylä Janskadalinen, som er den finske pendant til Rådet for Større Færdselssikkerhed. Og han har på baggrund af sin mormors aflagte hofteholder udviklet en helt ny type cykelfrakkeskåner, han vil vise os herude. Vi skal kigge lidt nærmere på et nyt EDB-styret pladsreservationssystem, der er ved at blive indført på havnerundfarten i København. Og så skal vi endelig overvære, hvordan man selv slukker en barnevognsbrand med en let opredet nylonstrømpe. Det glæder vi os alle sammen meget til, Jørgen. Vi synes også, det er et rigtig, rigtig spændende program herude. Vi glæder os også. Ja, nu må vi se, om vi når det hele, om vi kommer igennem til dig. Vi er i hvert fald glade for, at vi har fået dine første meldinger derude fra vognen. Vi er også generelt glade herude, hvis jeg må få lov at og udtrykke lidt personlig glæde, kan jeg da fortælle, at det lykkedes mig faktisk at indhente en af de unge vandaler i løb herovre ned ad Randrupvej. Jeg fik fanget ham inde i en have hernede og smurt ham ordentligt par på bladet, så der ligger han så grædende og blødende i nogle berberis derovre og hygger sig, og det vil jeg da gerne have lov til at glæde mig lidt over her, synes jeg. Det må da være på sin plads. Jamen Jørgen, det kan da være, at vi herfra skal rekvirere en ambulance til at hente den blødende ikke dreng. Ikke endnu. Jeg tror, jeg var så heldig, at det øjeblik, jeg vendte ryggen til, der nåede en patrulje frem for Rødovre politi, og de er vel ikke færdige med ham endnu. Så det er vi mange, der glæder os over. Vi er ganske glade herude. Det er jo dejligt, at politiet kan få afløb for deres aggressioner. Det synes jeg også, altså. Det er der alle mulige grund til at glæde sig. Så kan vi altid slås om i retten, hvordan han så ud, før de overtog, og det finder man jo alligevel ikke rigtig ud af. Ja, Berberisen har også gjort sit arbejde. Vi kan jo håbe på, at han dør, inden det kommer så vidt, Jørgen. Det ved jeg ikke. Sådan en snothas, han kan nemt falde ind i et buskage helt af sig selv. Så det er fint. Jørgen, vi er i hvert fald glade, og herinde regner det heller ikke. Skal vi... Ej, det havde I vel ligesom budgetteret med. Vi har i hvert fald ikke taget paraply med nogen af os. Godt. Skal vi ligesom sammenfattende konkludere, at glæden er grænseløs i aften? Ja, Jørgen. Tak skal du have, Jørgen. Tak selv, Jørgen. Vi skal naturligvis... Jeg hedder ikke Jørgen. Hallo. Jørgen. Hallo. Jørgen, vi er færdige. Du behøver ikke at sige hallo mere. Hallo. Vi skal naturligvis også have trafikmeldinger, og den første har vi allerede her. Det drejer sig om den linje 28-bus, som i øjeblikket holder inde på Rådhuspladsen med kurs mod Skelet. Der er kun ståpladser tilbage i dette køretøj, og det var altså linje 28. Altså man skal være hurtig, hvis man skal nå at gøre sig gældende og få en plads i dette køretøj. Så har jeg fået tilsendt en række fribilletter til SAS og Tjæreborg. Det skal også minde mig om, at jeg skal huske at nævne nogle flyafgange. Nu kommer jeg imidlertid til at afbryde mig selv, for jeg har en vigtig meddelelse. Den er til alle kørestolsbrugere, altså folk, som sidder i rullestol. De kan komme herind foran og få tjekket deres køretøjer og få udleveret refleksbrikker med form som burger. Og det var altså til alle, der sidder i rullestol, der kan komme herind foran og få burgerbrikker. Og nu får jeg så at vide, at der skulle være et udrykningskøretøj for Falk på vej for at hente mig og køre mig hjem, og det skulle samtidig være et signal til mig om, at vi skal have musik. Værsgo, Svend Dellepude. Det bliver nu ikke Svend Dellepude, men vi får noget, der er lige så godt. Vi skal nemlig høre de geniale glasspillere Erik og Henrik Hansen med deres store hit Syd for Køge.